Kom, rør mig! Som en overgroet have, der går i frø, erobres denne verden af ægelt mæsket ukrudt. Nej, bare rør mig. Blidt som sommersol ved morgenstund. Tænk en gang. 2 måneder. Nej, knap nok 2. Er gået fra kongens død, så strålende en konge han var. En solgud mod en satyr her. Her? Så kærlig mod min mor, at han forbød den frie himmels blæst at slå for hårdt mod hendes ansigt. Din mor, den gode Gertrud. Hvor meget jeg end holdt og holder af den kvinde, der i smerte svuppede dig til livet ud. Og til nu stille, lille hjertemand. Min kærlighed til denne dame, du med rette kalder mor, er fanget i sin titels skrøbelige konstruktion. Og bange for sin egen ensomhed. Og hylder magten, der er mand med brunst og magtbegærlighed. Hun er så scenevandt, at hun har glemt, om hun er andet end en papfigur. Sproget og de ord, der ligger gemt i det, er pist forsvundet.